Nej, det er skønt. Det er skønt. Der er kvalitet, der er, kan man sige, den intensitet på, der skal være. Og det er også lidt specielt i den her periode, hvor det, som man egentlig ikke har sådan kunne træne sammen som hold, at kan man sige, baren eller standarden er så høj fra starten af. Og det gør også, at det er sjovt at komme til træning, når vi ikke har været samlet i så lang tid. Så vi træner fodbold. Uden at man skal sige, at en preseason er træls, men det kan man godt. Det har været lidt som preseason med alle de sure løb, som vi har taget. Og så er det fedt at kunne komme ind og kun spille fodbold og arbejde på små detaljer og taktiske ting. Jamen der skete meget med humøret. Altså det er sådan. Altså det er på en eller anden måde den der uvidsthed, der nogle gange kan være lidt ubehagelig, hvad er det egentlig, der skal ske, og hvornår er det, og vi går der og træner, og vi ved ikke rigtig noget. Så dengang vi ligesom fik lov til at træne, og hvis nu skal I også spille kamp den og den dag, jamen der sker der rigtig, rigtig meget med humøret, og der er ligesom noget at se frem til, og det tror jeg generelt mennesker, de vil gerne have en afklaring, have noget at se frem til, og det vil vi fodboldspillere også gerne, og det samme med fansene, så der kom en eller anden kulmination på alt det her venten og en kæmpe glæde og motivation. Jeg skal lige ind i det igen, men jeg håber virkelig meget at blive klar og blive klar på, altså tæt på den første kamp, til at være på en eller anden måde i spil til at få en eller anden form for minutter eller være med på bænken eller i de kommende kampe. Så jeg er snart fuldt med holdet og så ligesom spille mig i form den vej igennem til forhåbentlig at kan spille en eller anden form for rolle her i. Hvis ikke den første kamp, jamen så i det næste eller næste igen. Nå, det var, hvad vi spiller. Ja, vi spiller noget two-touch. Og når man så taber, så nu må vi ikke slå med fingrene, så får man lige med albuen i stedet for. Så udlægger det.